Ja, jeg vil så snakke om det danske demokrati. Min problemformulering er, kan Danmark kaldes et demokrati? Hvor min underspørgsmål så er, hvilke muligheder har befolkningen for at få indflydelse på de politiske beslutningsprocesser? Hvordan kan uddannelse påvirke ens deltagelse rent politisk? Og hvordan kan dette påvirke kriterierne for det ideelle demokrati? Og i hvor høj grad vil tilliden til Folketingets politikere forstærkes, hvis Folketinget repræsenterede hele landet? Jeg vil starte med underspørgsmål nummer 1. Hvilke muligheder har befolkningen for at få indflydelse på de politiske beslutningsprocesser? Man kan få indflydelse på de politiske beslutningsprocesser på mange forskellige måder. Man kan blandt andet indsende et læserbrev. Man kan deltage aktivt i et politisk møde, eller man kan være en del af græsrodsbevægelser og mange andre ting. Som det fremgår af bilag 1, kan man se, at det er de ledende funktionærer eller de ledende tjenestemænd, som klart udviser størst indflydelse på samfundet i forhold til for eksempel de ikke-faglærte. Det er generelt, altså selvfølgelig kan alle få lov til at have indflydelse på de her beslutningsprocesser de politiske beslutningsprocesser. Men en måde til at forbedre påvirkningen af beslutningsprocesserne er, hvis man er i besiddelse af de her 4 kapitaler af Pierre Bourdieu. For eksempel den sociale kapital, altså man bliver bedre socialt stillet i samfundet og har mange kontakter. Og derfor er man måske eftertragtet, og man bliver hørt. Og økonomisk kapital, altså igen det der med, at man har en status i samfundet, som er eksklusivt, og derfor har man sådan større mulighed for at få indflydelse på de her beslutningsprocesser. Og den kulturelle kapital, altså hvis man har en bred viden om samfundet, altså hvordan det er skruet sammen på, og hvordan det fungerer, så har man også en bedre mulighed for at få indflydelse på de politiske beslutningsprocesser. Men som sagt, så er det alle, der har mulighed for det, men der er bare nogle faktorer, der gør, at man måske har bedre mulighed for at blive hørt. Ja, så vil jeg gå videre til mit andet underspørgsmål. Hvordan kan uddannelse påvirke ens deltagelse rent politisk, og hvordan kan dette påvirke kriterierne for det ideelle demokrati? Jo bedre uddannelse man har, jo bedre forståelse for samfundet har man. Det ser man jo så også i den her, igen i bilag 1, på den her figur her, hvor man så, som jeg sagde før, også kan se, at de ledende funktionærer eller ledende tjenestemænd helt klart er dem, der viser, har størst indflydelse på samfundet i forhold til de ikke-faglærte. Her er det, der vægter mest, det er jo helt klart, altså de 4 kapitaler, der er det jo helt klart den kulturelle kapital. Jo mere viden man har, og jo højere uddannelse man har, jo større mulighed og har man for at påvirke samfundet, fordi man har en bedre forståelse af, hvordan det fungerer. Ja, så vil jeg gå lidt videre til at snakke om kriterierne for det ideelle demokrati. Og hvis man, der har Robert Dahl lavet en figur. Her mener Robert Dahl, at medbestemmelse og lighed i valg og opnåelse af begrundet indsigt er sådan de vigtigste punkter. Og ellers udover det, så snakker han også kontrol med dagsordenen og ingen udelukkelse af voksne. Altså det her, det er så en model, der ligesom beskriver det ideelle demokrati. Og hvis man så kigger på den anden model, som vi havde lige før, der så man jo så, at det var dem med højest uddannelse, der ligesom viste, eller havde påvirket samfundet mest.
Og det er jo ikke særlig demokratisk, at, hvis det kun er dem med den høje uddannelse, der ligesom forstår samfundet, så bliver det en helt skævt samfund, hvor man ligesom udelukker en hel gruppe, som måske ikke forstår samfundet, og derfor, som derfor bliver udelukket, og det er jo ikke særlig demokratisk. Og når vi snakker om det her konkurrencedemokrati, så bliver det også lettere at sidde og se passivt på, mens hvis vi for eksempel havde et deltagerdemokrati, der er det ligesom man alle sammen kan gå ind og være med til at påvirke. Mens her, der er det sådan en gruppe, som man så stemmer på, som så tager beslutningerne for samfundet. I bilag 4 er der stillet 4 kriterier også for et ideelt demokrati, blandt andet kvalitet, frihed, kontrol og lighed. Og der kan man se på den første graf her, democracy quality, altså kvaliteten af vores demokrati, at det er væsentligt højere end gennemsnittet af andre lande. Så ligger Danmark pænt højt her på sådan cirka konstant 70 i forhold til andre lande cirka 55. Hvis vi kigger på frihed, så bliver der henvist til, at fraværet af love og frihedsrettigheder står over alle rettigheder. Og her der kan man så se igen, at Danmark ligger rigtig højt i forhold til andre lande. Vi ligger på sådan cirka konstant 80, ikke? Mens andre lande ligger på 50 her. Hvis vi så kigger på kontrol, der er 2 forskellige funktioner kontrol. Den ene, borgerne skal kontrollere deres repræsentanter i regeringen for at sikre frihed og lighed. Det kan ske på 2 måder, enten via valg, eller regeringens institutioner sådan kontrollerer repræsentanterne. Den anden måde er, at lydighørige regeringer skal kunne handle, hvilket kræver, at de har en vis selvstændighed. På kurven, som jeg sagde før, kan man se, at vores samfund er baseret af kontrol og af magthaverne, så man sådan blandt andet undgår korruption i samfundet. Og der kan man så se, der ligger Danmark lidt højere end de andre lande gør. Hvis vi så kigger på lighed, alle borgere skal være behandlet lige i de politiske processer. Og igen, der ligger Danmark højt i forhold til gennemsnittet. Gennemsnittet ligger på cirka 50, hvor vi ligger sådan lige lidt under 70 stykker. Så taget alle de her kurver i betragtning, så er Danmark, så indfrier vi ret meget af det her i forhold til så mange andre lande. Vi ligger rigtig, rigtig højt og rigtig tæt på 100 i forhold til de andre lande, som ligger der på 50. Hvis vi så går videre til 3, i hvor høj grad vil tilliden til Folketingets politikere forstærkes, hvis Folketinget repræsenterede hele landet. Der er altså fundet det her citat fra bilag 3. Folketingets medlemmer er yngre end befolkningen som helhed, og 65+'erne er stort set ikke repræsenteret. 98% af medlemmerne er hvide etniske danskere, og de cirka 10% af danskerne, der har anden etnisk baggrund, er kun repræsenteret med 4 medlemmer. Over halvdelen af Folketingets medlemmer har en akademisk uddannelse med sig i bagagen, mens det kun gælder for knap 8% af befolkningen som helhed.